Hej med jer, og velkommen til endnu en ny video. Videoen her den bliver ikke så lang, og det er fordi, jeg skal bare lige vise jer noget sjovt, noget kort her. Og så kommer der en efterfølger til den video her, forhåbentlig. Videoen her skal handle om, hvordan man tilgår den billedgenereringsmodel, som Google lancerede for, jeg tror det er 3 uger siden, der hedder Nano Banana. Og det er ikke bare at tilgå modellen ind i et N8N-flow, det er også at integrere Nano Banana på en hjemmeside eller i en applikation, man har bygget. Som I nok ved, så kan man tilgå billedgenereringsmodeller på internettet. Og Nano Banana ser ud som her, når man tilgår den på internettet. Og det er ikke særlig fedt, når man skal tilgå modeller eller værktøjer altid og skulle ind på internettet og bruge dem der. Fordi det tager tid at åbne det og finde det osv., og man kan ikke gøre med filerne, som man har lyst til. Så som I nok ved, så findes der den billedgenereringsmodel, der også hedder Midjourney. Det var en af de første, der sådan rigtig ramte til markedet, hvor folk bliver sådan virkelig wow. Og så er der OpenAI's DALL-E, og så er der noget, der hedder Stable Diffusion, og nu kommer Google så med den her Nano Banana. Og der er også mange andre modeller derude. Men grunden til, at vi lige skal kigge på Nano Banana, er fordi Nano Banana er en ret fed model. Godt nok så er det ikke den fede feature, jeg kommer til at bruge det til, fordi Nano Banana er som sådan ikke en god model til at generere billeder fra bunden. Der ligner det også AI-genererede billeder. Der, hvor Nano Banana virkelig skinner igennem, er, når det kommer og ændrer detaljer på billeder. Så det kan være for eksempel at tage et billede, og så bare ændre farven. Så det kan være et billede af en person, og så ændre farven på vedkommendes trøje. Og så vil personen stadig ligne sig selv i det outputtet billede. Så det er ligesom der, hvor Nano Banana virkelig er vanvittigt. Men lad os hoppe direkte til det. Jeg har integreret Nano Banana på en side her, som jeg har bygget i det værktøj, der hedder Lovable. Lovable er det, man kalder et vibe coding platform. Så det er en platform, hvor man kan lave front-end designs, altså det vil sige hjemmesider, bare ved at chatte sig til det. Så som I kan se heroppe, så ligger der en masse bagvedliggende kode. Men den her kode her er ikke en kode, som jeg har skrevet. Det er en kode, som er blevet genereret af Lovable selv. Hvis jeg gemmer koden, så kan I se min chat herude til venstre. Så jeg sidder bare og skriver og chatter løs, og så gør hjemmesiden. Så gør Lovable ligesom den hårde del, kan man sige. Men siden her, den har jeg valgt at kalde From Manual to Automatic. Her kan jeg vælge at klikke på Let's Create. Og når jeg trykker på Let's Create, så kommer jeg ind i det system her, som er det, jeg skal vise nu. Systemet her er koblet op på en backend, kan vi sige. En backend er ligesom maskinrummet, og det er der, hvor tingene sker. Og backenden her er N8N. Så det, jeg kommer til at gøre nu, det er, at jeg lige trykker Execute Workflow hernede i bunden. Og så skriver jeg lige en prompt. Så det kunne være, og nu gør jeg det bare lige på engelsk. Generate me an image of an albino elephant. Okay, så vi prøver lige at trykke generer. Og når vi så trykker generer, så kan I se, så starter workflowet. Og det er det, der er fedt. Fordi så kan man faktisk bygge en applikation, og så kan man koble N8N på i baggrunden. Og så venter vi lige her, og der går, jeg tror der går 1 minut eller sådan noget, så får man et billede. Så vi venter lige spændt her. Og som I nok kan se, så er hele mit billede her, det er blevet lidt mere gult nu, men det er så fordi, nu er det blevet mørkt udenfor, og jeg har ikke det rigtige lys. Så jeg bruger lige en gul lampe, der er lige over kameraet. Det er hvad det er. Godt, billedet det bliver genereret. Og som I kan se her, så popper der et billede op af en albino elefant, der står midt i en slags jungle. Og det ser jo mega AI-genereret ud. Og det er fordi, når man genererer billeder fra bunden med Nano Banana, så ser det stadig AI-genereret ud. Så har jeg lavet den funktion, hvor man kan gå ind og trykke på Images. Og når man trykker på Images, så kommer man ind i galleriet. Så det vil sige, at alle de billeder, man har genereret, de bliver gemt i det her galleri. Og det er det, jeg synes, der er fedt. I stedet for, at det ligger inde i Nano Banana-applikationen, altså inde på nettet, kan man sige, det er Lovable også. Men så kan man altså gemme det i sin egen applikation og bygge det ind i en hjemmeside, eller hvad man nu vil. Så her kan I se alle de billeder, jeg har genereret. Der er bare genereret alt muligt forskelligt. Så det er faktisk det. Det er faktisk bare det, jeg vil vise jer. Jeg har også en funktion herinde i Let's Create, som hedder Mixed, hvor man kan mixe flere billeder, men det workflow, det har jeg ikke lige lavet i N8N endnu, så det må blive en anden video. Forhåbentlig en anden video. Og til jer, der er lidt mere tekniske, så hopper vi ind i N8N, og så viser jeg, hvordan den tekniske del nu fungerer. Inde i Lovable og N8N, jeg har forbundet de to systemer med det, der hedder en webhook. Og en webhook er en måde at sende data en vej. Så det vil sige, når jeg går herind og trykker på Let's Create, og jeg skriver en prompt i feltet her, så bliver webhooken aktiveret, fordi webhooken den kommer til at have det, der hedder en production URL, og det vil sige, at den hele tiden står og lytter.
Når der så bliver sendt, trykker på genereringsknappen, så bliver det sendt hertil, og så ryger det ind i mit system. Herover i højre side, hernede i body, der kan I se, at der står Generate me an image of an albino elephant. Og det er egentlig kun det her, vi vil have fat i. Alle de andre oplysninger her, de er irrelevante, og I kan ikke bruge dem til noget, fordi jeg ændrer webhooken efter videoen her. Så bliver den body, altså den prompt, jeg skrev, den bliver smidt ind i det, der hedder en Message a Model step. Den har jeg koblet op på en GPT-4o, og så kan I bare se her, at så står der bare her, task, you are an advanced AI specializing in transforming a short user-provided description into a hyper-realistic da-da-da. Og så hernede i user-provided description, der har jeg egentlig bare trukket den prompt ind, og som I kan se hernede til venstre, så er den her, bum, så kan man trække den ind her, og så popper den ud der. Yes. Og så kan I se herovre til højre, at så bliver den prompt, jeg har skrevet, den bliver ligesom omdannet til en lidt mere detaljeret beskrivelse. Og den her beskrivelse er en beskrivelse, jeg har fundet i nogle videoer på YouTube, og er en meget brugt beskrivelse, fordi ham jeg har fundet den fra, han er en stor YouTuber, så der er flere, der har brugt den. Hvis I sidder og tænker, at jeg kan selv have skrevet den, så er det helt rigtigt. Så bliver den her beskrivelse til billedet, den bliver sendt 2 veje nu. Den bliver nu sendt op til en anden model, som genererer et filnavn til billedet. For jeg kan godt tænke mig, at når man genererer billedet, så bliver der også genereret et filnavn, så jeg kan kende forskel på billederne. Og så bliver den her beskrivelse sendt til NanoBanana. Lad os starte heroppe i filnavnet. Det er også bare en message model, og der bliver det sendt ind i, her står der bare, generate a one-word or two-word file name that fits the description of. Og så har jeg bare sat description, eller beskrivelsen ind her. Ja, præcis. Og det er sådan set bare det. Så der har jeg bare trukket prompten ind her. Bum. Yes. Og så viser den sig der. Så det er bare super. Så laver vi det, der hedder en HTTP request. Vi laver en post request til NanoBanana. Og det er fordi, nu skal vi sende noget data fra NODN til NanoBanana. Til maskinrummet i NanoBanana. Så der bruger vi det, der hedder en post request, så bruger vi den her URL og så videre, og så kalder jeg på noget, der hedder Open Router. Og Open Router, til dem, der ikke ved det, den har jeg åben herop. Det er en hjemmeside, hvor man kan kalde på stort set alle modeller. De største modeller. Så som I kan se her, så hvis man søger på Gemini, så popper Googles modeller op. Hvis man søger på Grok, så popper Grok-modellerne op. Og hvis vi søger på Claude og så videre, så popper de modeller op, altså Anthropics. Og der er også OpenAI og så videre. Så der opretter man bare en Open Router-konto, smider nogle penge ind, og så kan man trække på alle API'er til alle LLM'er. Så laver jeg en authorization, jeg sætter en key ind. Man skal altid angive den nøgle, man har, så man faktisk kan trække på computerkraften. Så hernede i bunden der indsætter jeg JSON, og det JSON, det ser ud som her. Så her trækker jeg prompten ind, og som I kan se, så popper den op der. Yes. Og så bliver der genereret en masse data. Og det ser ud som her. Og nu ved jeg godt, I sidder og tænker, kæft mand, det her det er godt nok forvirrende, og det er fuldstændig rigtigt. Det her det er en masse karakterer. Det her det er det, der hedder rå base 64 string, som er det rå format af et billede. Når man laver et billede om til tekst, for at man kan sende et billede, så laver man det om til tekst. Og det her det er tekst. Det er faktisk et billede, I kigger på lige nu. Det er lidt sjovt. Og tekst kan vi ikke rigtig bruge til så meget. Det skal vi have lavet om til en billedfil. Og for at vi kan lave det om til en billedfil, så bruger vi det, der hedder edit fields step. Og i det her edit field step, nu prøver vi lige at vise dataen herover, og vi prøver lige at vise dataen herover. I det her edit field step, der har jeg først data. Det her datapunkt her, det udtrækker en URL-adresse fra det her over med billedet integreret i. Og base, den trækker nu selve billeddataen ud. Så I skal forestille jer, at en analogi vil være, hvis man skal sende et brev eller sende en pakke til nogen, så vil base 64, den vil udtrække indholdet af billedet ud fra de karakterer, I ser herovre til venstre i inputtet, og dataen vil ligesom være kuverten med, klistermærke? Postkort med klister? Jeg tror, det er klistermærke. Jeg kan bare se 2025, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Ja, så det vil være brevet og klistermærket, og så kan man sende det afsted. Og hernede der definerer vi det, der hedder MIME type, og MIME type det er egentlig bare den type billedet nu er. Så er det et JPEG, altså et JPG-fil, eller er det en PNG-fil, eller er det noget helt tredje.
Så det vil sige, at jeg kunne faktisk godt fjerne MIME type er ikke nødvendigt at have med. Jeg kunne godt bare slette det her, og så køre flowet. Det vil stadig fungere. Men man vil ofte gerne have så mange oplysninger, det man kalder for metadata, tilknyttet til ens billedfiler, så det er lettere at arbejde med billedet senere i flowet, og i andre systemer for den sags skyld. Også fordi, hvis ikke man har MIME type med, så er der faktisk nogle softwares derude, der ikke kan læse billedet, så derfor er det bare en god idé at definere MIME type. Så kan I se herovre til højre, at der bliver også outputtet en masse data, og det her, det er igen bare den tekst, der indeholder selve billedfilen. Så går vi over i det, der hedder Convert to File, og Convert to File, det er der, hvor vi move base64 string, og base64 string er jo indholdet af kuverten, altså selve billedet, til fil. Det vil sige, nu omdanner vi alt det her tekst herover, som er beskrivelsen af billedet, til en faktisk fil. Så hvis jeg trykker View, så vil billedet poppe op. Det vil sige, nu har vi det, der hedder en binær fil. Og binær fil, det er jo sådan den rå billedfil. Yes. Godt. Så nu har vi billedfilen, så nu kan vi bruge billedfilen, og vi kan sende billedfilen, og vi kan gøre alt, hvad vi vil. Men for at vi kan komme videre i det her flow, så skal vi lige samle filnavnet med den faktiske fil, og det gør vi i en merge node, som er sat til combine all combinations. Jeg kan stadig se billedet. Og så går vi videre i en database bucket. Det der er super smart, det er, at Lovable det snakker rigtig godt sammen med det system, der hedder, og det har jeg her, der hedder Supabase. Supabase er et sindssygt godt system at bruge som database for filer og så videre, fordi Lovable i sig selv er ikke en database, så derfor så vil man tilknytte en database, så man kan opbevare alle sine data, om det er tekst, eller det er genererede rapporter, eller det er billeder, eller videoer, eller hvad end det nu er, så er det i mit tilfælde, jeg bruger Supabase. Det fungerer super godt. Ja, så her, når man sender videofiler, eller billedfiler, eller andre filer for den sags skyld, til Supabase, så skal man sende det til det, der hedder en bucket. Så her der har jeg en URL-adresse, som hvis vi går ind i JSON, så har jeg heroppe bare sat JSON content. Den er sat ind der. Og så sender jeg den til bucketen, så igen så har jeg det, der hedder en client secret key i Supabase, som jeg smider ind her. Og så siger jeg, at det er en PNG-fil. Og det var derfor, vi brugte MIME-type-variablen lige før i convert base64 string to file. Fordi nu får vi at vide, at det er en PNG-fil. Og data, det er NOLN binary file data. Og det er så fordi, som I kan se her, så er det binære data, vi sender. Det er den rå billedfil, vi sender nu. Når det her step det er kørt igennem, så bliver billedet faktisk sendt over i den bucket, jeg har, der hedder media. Og der har jeg lavet en mappe, der hedder billeder. Det vil sige alle de billeder, som I kan se inde i mit galleri her. Alle de her, hvor mange er der her? Der er 11. Alle de her 11 her, de popper også op herinde. Og som I kan se, så kan jeg poppe alle billederne op her. Det vil sige, billederne i sig selv er ikke opbevaret, kan ikke blive opbevaret inde i Lovable. For at jeg kan opbevare billederne, så opbevarer jeg dem i min database, som er Supabase. Godt. Så det er der, hvor vi tilføjer billederne. Men til de her billeder, der er der det, man kalder for metadata. Metadata er alle de her oplysninger, som beskriver billedet. Det vil sige, hvornår blev billedet oprettet, hvilken type fil er det. Skal vi prøve at se her, hvad har vi ellers? Et ID, filnavn, hvornår blev det lavet, ja, prompten, URL-adressen til billedet osv. Og alle de her metadata, de er sindssygt gode at have, fordi det gør, at billedfilerne bliver mere søgbare, og man kan få flere oplysninger med ud. Og som I sjovt nok kan se her, så kan I se her i MIME-type, at hvis jeg fjernede MIME-typen i den her edit field node, nu venter vi lige på, at den åbner. Hvis jeg nu fjernede den her, og kørt flowet, så vil den her kolonne blive tom. Og her kan I se, at jeg har kørt flowet bare for at teste, og der er den tom. Så jeg ved faktisk ikke, hvilket billede det er, og der vil være nogle systemer derude, der ikke kan åbne den her billedfil, hvis jeg sender den til dem. Så vi går lige tilbage, og så tilføjer vi lige igen. Så her der laver vi et edit field steps, og det er fordi, her har vi ikke tilføjet alt data, der hører til billederne, til vores database-tabel, som jeg viste lige før i Supabase. Vi har ikke tilføjet det endnu. Og for at vi kan tilføje det, jamen, så laver vi den offentlige URL-adresse til billederne.
Så laver vi et timestamp, og det er smart her. Der kan man bare lige skrive now-variabel, og så dukker tidspunktet lige nu op. Så laver vi en path, og i path, der trækker vi egentlig bare den her key ned. Så der definerer vi lige pludselig, hvor ligger billedfilen henne, altså hvor kan vi trække på den henne. Så har vi prompten, som vi skrev, og prompten den henter vi fra new image item, og skal I se new image der. Og så kan I se, prompten den trækker vi faktisk på helt hernede. Så hvis jeg lige skubber den ned her, så trækker vi på den der. Bum. Yes. Og så kan I se her, så har vi til sidst MIME type, og MIME type den trækker vi på fra edit fields, og edit fields den har vi der. Og så trækker vi på MIME. Og hvis jeg nu har slettet MIME, som jeg viste før, så vil MIME her, det vil være tomt. Og så outputter vi de her 5 outputs, og de her 5 outputs, dem vil vi nu smide ind i vores tabel, ind i Supabase, og det er så det, vi gør her. Så her der laver vi en HTTP request. Vi sender al informationen til Supabase, og så bliver Supabase altså fyldt ud her. Så for hvert billede, jeg genererer, så bliver den her bare fyldt med nye billeder, og så videre. Og til sidst så rammer vi så respond to webhook, og det vil sige, nu returnerer vi altså billeddataen til den webhook, som vi kaldte inde i Lovable. Og det er bare mega fedt, fordi nu kan jeg generere billeder, og alle de billeder, jeg genererer igennem Nano Banana, de bliver opbevaret herinde, og bliver opbevaret inde i min database, og så kan jeg gøre med dem lige hvad jeg vil. Forhåbentlig så kommer der en video, hvor jeg viser jer, hvordan jeg bruger den her mixed funktion, så I kan prøve at se, hvordan man faktisk kan bruge den kraftige side af Nano Banana. Altså det Nano Banana er rigtig god til. Men det bliver ikke i videoen her, det må blive en anden. Så jeg håber, vi ses i en anden video. Og ellers så gå ned og tryk på subscribe, og så er du sikker på, at du får den næste video i din indbakke. Så vi ses.